Det er Pia. Ja, hej Pia. Det er Karsten fra Kulturkanalen. Nå, hej Karsten. Har du noget til mig? Det hedder De Himmelske Dage på Heden. Himmelske Dage på Heden? Hvad f*** er det for noget? Er det noget akvarelkursus eller hvad? Det er en stor show i Boksen i Herninge med nogle præster og korsanger og... Nej. Ved du hvad? Jeg synes, du sagde, du havde noget godt til mig, Karsten. Jamen, jeg kan se, at Pitt Myggen er vært, der er balletdans, der... Hvad sagde du for noget? Hvem sagde, du var vært? Pitt Myggen, han er vært. Nå, Pitt Myggen? Jamen, ved du hvad, det kan jeg godt lige klemme ind, så... Jamen, det er helt fint. Jamen, det er fint, så har vi en aftale der. Det har vi. Tusind tak for det. Vi snakkes ved. Ja, det gør vi. Hej. Pitt Myggen? Ja, det er ikke dårligt, tænker jeg.